glitrende sne. Det er en lorte, hun går! Nej, virkelig. Stop. Næste. Se hvordan det så går. 3, 2, 1 nu. Glitrende sne. Ja, du skal huske at sige blade. Husk at sige blade, husk at sige blade. Kommer igen. Ja, start. Det glitrende blad dækker bjerget i nat. Ingen hovedhår. Hovedet her. Det hedder hovedspor. Okay, vi prøver lige igen. 3, 2, 1, start. Det glitrende sne dækker bjerget. Blade. Stop. Det går det perfekt, Christina. Vi prøver igen. Nu! Det glitrende blad dækker bjerget i nat. Ingen håret for fanden! Skal bare starte? Ja. Okay, kom nu. Begynd. Den glitrende sne dækker bjerget. Blade. Stop! Christina, du glemmer det hele tiden. Det hedder altså blade. Det er sommer. Lige på pause. Undskyld. Næste. Aldrig gemme mig mere. Aldrig mere vil jeg lytte til dem. Hjertestormer mød. Stop! Prøv at være lidt mere realistisk. Sæt den på pause. Okay. Jeg sætter den på pause. Så. Aldrig mere vil jeg Chili! Fy, du må ikke klø dig. Ikke på øret der. Så krasser du bare hurtigt igen. Chili! Nå. Sæt på pause. Undskyld, men det må hun ikke. Chili, hold nu op med at grave huller. Kom nu, Annika. Undskyld. Aldrig mere vil jeg lytte til dem. Hjertestormer mød. Iskolde fjender mit sind. Men man føler sig lidt på afstand. Bytter alle ting så små. Og livet frygtens længder er slut, når de forstår. Det bliver mit store gennembrud. Nu giver jeg los og linebrud. Farvel til pligtens tyranni. Amri. Angry. Næste. Jeg er fri. Lad det ske. Lad dem helt. Du er ikke så god til det danske sprog. Ej, det må du godt lige sige. Pause. Næste. Jeg er fri. Lad det ske. Lad dem. Shit. Pause. Næste. Jeg er fri. Jeg er fri. Lad det ske. Lad dem se. De kræfter, som jeg har for. Vi så se. Vil I se? Jeg vil ej. Nej. Boom. Jeg løfter jorden mellem vægge. Måske skal du have været. Og som krydser der står en tanke ganske klar. Jeg har aldrig været igen. Så farvel til det der var. Nej, mit sko. Nej, det går i stykker. Lad det ske. Lad dem søge. De... Jeg viser med handskerne.